Vi skal i dag arbejde med at finde forskriften for en potensfunktion, hvis vi kender 2 punkter. Så først så prøver vi lige at illustrere. Jeg har tegnet et koordinatsystem og tegner 2 punkter ind. Så er det så den funktion, jeg gerne vil finde, den potensfunktion, der lige præcis går igennem de 2 punkter. For eksempel sådan her. Så hvordan gør jeg så det? Jamen, vi kender jo forskriften for en potensfunktion. Helt generelt. Den hedder y er lig b gange x i a det. Hvis vi kender 2 punkter, som ligger på grafen for potensfunktionen, og dem kalder vi, det ene kalder vi x1, y1, og det andet kalder vi x2, y2, ligesom vi har gjort en masse gange før i de andre beviser. Jamen, hvad ved vi så? Jamen, vi ved, at hvis de her 2 punkter, de ligger på grafen, så passer de ind i forskriften. Det vil sige, at hvis jeg tager x1 og sætter ind på x's plads i forskriften, så vil der stå y1 på y's plads. Så nu lige prøve at tegne det bare ved det ene punkt. Så hvis jeg har det her punkt, det er x1, y1. Hvis jeg har x-værdien x1, jamen så har jeg en tilsvarende y-værdi y1. Og helt tilsvarende vil jeg selvfølgelig kunne gøre det for det andet punkt. Men det vil sige, at hvis jeg tager og sætter ind, så har jeg altså, at hvis jeg sætter x1 ind på x's plads, sådan her, så får jeg y1 på y's plads. Og tilsvarende går det lige sådan her. For det andet punkt, hvis jeg så sætter x2 ind, så får jeg sådan. Hvis jeg sætter x2 ind på x's plads, så hedder den b gange x2 i a, og så får jeg y2. Så det er altså det, jeg ved. Inden jeg så lige går videre med selve beviset, eller selve regnerierne, så har jeg lige 2 regneregler, jeg skal bruge, og dem skriver jeg lige op her. Den første kalder jeg lige stjerne, så ved vi, når vi skal bruge den. Det er en potensregneregel, og det er den, der hedder, at hvis jeg har to grundtal, der er delt med hinanden, opløftet i en eller anden eksponent, så er det det samme som at sætte eksponenten ind på hvert af grundtallene. Den anden regneregel, jeg skal bruge, kalder vi lige dobbeltstjerne, så ved vi, hvornår vi skal bruge den. Jamen, det er en logaritmeregneregel,
som er, at når jeg tager logaritmen til et tal opløftet i en eller anden eksponent, så er det det samme som at rykke eksponenten ned foran, gange ved logaritmen til tallet. De her to regneregler kommer jeg til at bruge lige om lidt, når jeg skal regne. Nu laver jeg lidt mere plads. Så nu kommer selve udregningen. Jeg tager fat i den her. Kopierer den lige og sætter den ind. Så slipper jeg for at skrive den igen. Jeg tager fat i den her ligning, og den vil jeg gerne omskrive lidt på, sådan at jeg kan ende med at få et udtryk for A, for så kender jeg jo A i min forskrift, og så mangler jeg kun at finde B, før jeg kender en generel forskrift for min potensfunktion. Det er jo sådan, at det her det er en ligning, så jeg må godt regne på den, hvis jeg bare husker at gøre det samme på begge sider. Jeg kunne godt tænke mig at dele med y1 på begge sider. Her på højre siden, der er dele med y1. Det er jo det samme. y1 det kunne skrives som b gange x1 i a. Så i stedet for at dele med y1, så kan jeg dele med b gange x1 i a på min højre side. Vi skal lige bruge det igen, så vi klipper lige ind. Det her udtryk, det kan jeg forkorte b væk som det første. Det var hurtigt gjort. Streg over b, så er den forkortet væk. Nu er jeg så kommet til, at jeg skal bruge min potensregneregel på min højre side. Hvis jeg kigger her, så har jeg faktisk det stående på den her facon. Et grundtal, to forskellige faktisk, x1 og x2, opløftet i samme eksponent. Så det vil sige, at jeg skal gå denne her vej i formlen. Jeg skal så gå fra højre mod venstre i formlen og få det samlet, så jeg deler grundtallene, og så tager eksponenten bagefter. Så det vil jeg lige gøre. Vi skal lige have den væk fra det der. Sådan. Så på min højre side tager jeg altså nu x2 delt med x1 først, og det opløfter jeg så i a. Så har jeg altså gået fra at have det for hver sin af til at have en. Vi skal lige have fjernet det her skrammel. Godt. Nu tog det. Sådan. Så skal jeg bruge nummer 2 regel, nemlig min logaritmeregneregel. Jeg vil jo gerne have isoleret a, men a den står heroppe som eksponenten, og så er det ikke sådan lige til at isolere. Så hvis jeg nu tager logaritmen på begge sider, så kan jeg komme til at udnytte den her regneregel. Så jeg tager logaritmen til y2 delt med y1, som er lige med logaritmen til hele det her. x2 delt med x1, det hele opløftet af det. Så siger regnereglen jo, vi lader lige højre siden stå. Med venstre siden stå selvfølgelig. Der har vi altså stadigvæk logaritmen, og her siger regnereglen så, at det vi skulle gøre var at rykke eksponenten ned foran og trække logaritmen til tallet. Så vi må have a gange logaritmen til x2 delt med
exit. Så har vi næsten isoleret A. Vi mangler at få det her led der ganget på, nemlig logaritmen til x2 over x1. Hvis vi deler med den på begge sider, så har vi A til at stå alene. Så får vi ikke nødvendigvis et kønt udtryk, men det er der dog. Så logaritmen til y2 delt med y1 delt med logaritmen til x2 delt med x1. Nu har vi altså fået et udtryk for A ud fra de to punkter. B den findes nemt, når vi kender A og et punkt. Og hvilken af punkterne vi bruger er ligegyldigt. Så fordi hvis vi har vores forskrift for potensfunktionen, jamen så vil vi jo nu kende for eksempel x1 og y1, altså A, så har vi sådan set bare B til at stå her foran, så det er jo bare at isolere B i den ligning vi har her, altså at dele med den værdi som x1 i A det giver, og så deler vi 1 med den. Så man kunne sagtens skrive ligningen om, hvis man har lyst til det, og så skrive, at så har jeg altså y delt med x i A det. Så det er en måde at regne B ud på. Og der som x og y-værdi tager man jo bare et af de to punkter.